tror, de første 6 måneder, jeg har været biskop, har jeg kørt over 26.000 km. Det er jo mit hjerteblod, altså det er mine værdier, jeg arbejder med og kæmper for. Og det er jo ikke noget, jeg lige ligger, når arbejdsdagen er slut. Så man kan godt mærke tyngden af embedet, når man har den på. Mød biskop Henrik Stubkjær i første afsnit af vores helt nye programserie, Folkets Kirke.